Massiv mangel på praktikpladser stopper hvert år hundredvis af unge strøm om en erhvervsuddannelse. Af de få, der kommer ind på uddannelserne, falder over halvdelen fra. Velkommen til Rulabba. Kigger man på folkeskolens afgangselever, er det faktisk kun 1%, der kommer videre og direkte ind på en erhvervsuddannelse. Og uddanner sig til eksempelvis kontormedarbejder, tømrer eller sundhedsassistent. Og nu kan jeg byde velkommen til dig, Knud Christiansen, Naalakkersuisoq for Bolig, Byggeri og Infrastruktur. Hvordan har du det med, at så få kommer ind på en erhvervsuddannelse? Jeg synes, det er meget sørgeligt, at det er kun et lille procent, der ligesom går videre. Det er et kæmpe samfundsproblem, vi skal tage fat på. Tak skal du have. Faktisk søgte mere end 800 personer sidste år ind på en erhvervsuddannelse, uden at komme ind på en. Ifølge skolerne er mangel på praktikpladser en stor del af problemet. Eksempel. Her på Danmark skulle gerne komme talende fra bygger- og anlægsuddannelserne i Sisimiut, der uddanner tømrer, maler og BVS-montører. Det her er tallene for hvor mange lærlinge, der kunne begynde på skolens grundforløb med en almindelig praktikplads i hånden. Og vi kan se, at det er gået støt og roligt ned ad bakke, og i 2015 nåede det et nyt lavpunkt. Kun 26 elever startede på skolens grunduddannelse med en almindelig praktikplads. Det svarer til, at kun hver femte kvalificerede ansøger fik en praktikplads. Og tilbage til dig, Knud Christiansen. Hvad gør I for, at de virksomheder, som I hyrer, også ansætter lærlingen? Først vil jeg gerne komme lidt ind på kraften. Jeg synes, at jeg vil lige køre tilbage i tiden, helt tilbage til før 2008. Der blev også skatte- og inkassoområdet centraliseret. Dengang der mistede vi også en hel del altså på det administrative niveau. Praktikpladser, og så kom kommunesammenlægningerne, som også gjorde, at der blev også mangel på flere praktikpladser. Og så kom ind på byggeriet, der fra 2008 til indtil nu, der er det minus 50% af praktikpladser, der er blevet væk. Så det er et kæmpe samfundsproblem, og det er vigtigt, at selvstyret, kommunerne og naturligvis entreprenørerne og ikke mindst arbejdsgiverne går sammen om at løse det samfundsproblem. Så alle de unge, som vi også så i grafen her, kan få deres praktikpladser. Godt. Ja, mangel på praktikpladser er ikke noget nyt problem. Det har været et problem gennem en årrække. Hans-Gabriel Christensen fra Sakrak søgte ind på tømmeruddannelsen på Bygger- og Anlægsskolen i Sisimiut, men kom ikke ind, fordi han ikke kunne få en praktikplads. Det skal vi høre ham fortælle om her. Det med ikke at kunne finde en praktikplads under uddannelsen, det er som at opleve dødsfald blandt familiemedlemmer. Det er trættende og skuffende. Jeg har ellers skrevet ansøgninger og ringet rundt til firmaer. Jeg har også ringet til alle tømrerfirmaer i hele Grønland, der er lidt efter en praktikplads. De sagde, at de enten manglede opgaver eller også kneb det med økonomien. Da jeg har oplevet for afvisning så ofte, så har jeg ikke søgt ind igen. For jeg tror, jeg vil blive afvist af et praktiksted igen. Hvis der var flere praktikmuligheder, vil jeg søge igen på uddannelsen. Ja, og jeg kan nu byde velkommen til de øvrige gæster. Marlene Lynge, formand for udvalget for velfærd, arbejdsmarked og erhverv i Kommunalfik Sarmazorg. Max Heinmann Larsen, formand for studenterrådet på Handelsskolen i Nuuk. Og så skulle vi gerne have Gista Isaksen med på en Skype-forbindelse fra Campus Kørslæk. Velkommen til dig også. Du er chef for erhvervsuddannelserne.
Men lad mig begynde hos dig, Brian Buus Pedersen, direktør for Grønlands Erhverv. Hvorfor ansætter dine virksomheder ikke flere lærlinge? Det gør de også. Altså, det er sådan, at lærlingekvoten, elevkvoten blandt de private virksomheder, er næsten tre gange så stor, som den er inden for det offentlige. Og det kan vi jo sagtens se, at det er jo ikke nok til at få løst det problem, vi står og snakker om her. Men alene hvis det offentlige, altså hvis kommunerne og hvis selvstyret på deres arbejdspladser rekrutterede samme andel lærlinge, som man gjorde i det private erhvervsliv, så ville man alene der kunne skabe 275 nye lærepladser. Men der skal mere til. Og det vi har peget på i lang tid, og nu hørte jeg også Knud Christiansen sige det her tidligere, der har været et fald i byggeriet. Og vi tog den her sag op allerede i 2013 og sagde til politikerne, at vi har simpelthen et problem. Vi kan se, at der er et fald i byggeriet af uforklarlige grunde, fordi der sådan set er ret mange penge i anlægs- og renoveringsfonden. For os var det vigtigt at få sagt, og det siger vi stadigvæk, at planlægningen af byggeri og anlæg med de mange penge, som er til rådighed, kan være med til at styrke optaget af lærlinge. Det er ganske enkelt sådan, at en mester med måske 1, 2, 3 eller 10 ansatte jo er nødt til at kigge på sin ordrebog. Og de er tilbageholdende med at tage nye lærlinge ind, hvis ordrebogen kun rækker 3, 6, 9 eller 12 måneder frem. Det er jo et ansvar, en forpligtelse i et samlet lærlingeforløb, elevforløb på omkring 4 år. Men der bliver taget næsten 3 gange så mange lærlinge ind på private byggepladser, og der kan tages endnu flere ind, men det kræver, at vi får et bedre samarbejde, både med kommunerne og selvstyret, om en bedre styring og planlægning af byggeriet. Men lad os lige prøve at tage den videre til dig, Knud Christiansen, med det samme her. Hvad gør I for at bedre den her planlægning, som Brian Buus taler om? Jeg er meget enig med GI, altså Brian her. Det er fuldstændig rigtigt, at hvis vi går lidt tilbage, der var et kæmpe fald i byggeriet, omkring 45%, og det gjorde så, at der ligesom er forsvundet omkring 600 stillinger af håndværkere, malere, rørlæggere, og det betyder så, at der er ligesom et tomrum, hvis man kan sige det sådan, og det betyder også, at det er svært, som også Brian var inde på, at få entreprenøren at ansætte yderligere lærlinge, på grund af, at de ved, at når de ikke får flere ordre, så er det også svært at beholde lærlingen. Og så er det også lige så svært at leve op til selve lærlingebekendtgørelsen. Og det er netop de områder, vi skal gøre noget ved. Jeg vil først lige gå tilbage til allerede under valgkampen, der sagde vi de tre nu i koalitionspartierne, at samarbejde mellem kommunerne, selvstyret og entreprenører, eller GI eller arbejdsgiverne, det er utrolig vigtigt, at vi står tæt sammen, fordi det er netop de samme borgere og de samme kommende praktikanter, vi skal arbejde på. Så samme planlægning, det er utrolig vigtigt, og det er netop det, vi startede med sidste år, da koalitionen startede i Naalakkersuisut. Okay. Kan du komme nærmere ind på helt konkret, hvad I gør for at planlægge, sådan at der ikke sker det, som der jo netop lige er sket i forhold til, at man har pumpet nogle penge ud for at sætte gang i beskæftigelsen osv., men vi kan ikke se, at det slår igennem på antallet af lærlinge, som Brian Buus taler om her. Gør I noget for ligesom at forhindre, at det sker igen? Altså en mere jævn byggetakt simpelthen? Ja, også i den grej. Men selve, det er mere økonomien, som jeg mener, at vi skal gøre noget ved. Lærlingelønnen. Der er flere faktorer, vi kan gøre anderledes. Et eksempel er, at eksempelvis selvstyret kan direkte betale lærlingelønnen. Så de ikke eller længere arbejdsgiverne eller entreprenøren, der ligesom afholder den. Så på den måde, der gør det også nemmere på selve entreprissummen i den sidste ende. Så det er en af faktorerne, vi kan gøre.
Og det, er det noget, som I så vil gøre? Fordi vi kan jo ikke se det på tallene, hvis vi så de tal før, hvor det jo er gået støt og roligt ned ad bakke. Er det så noget, I har på arbejdsbordet nu, at der vil komme? Ja, altså det er en af tingene. En ting er, at man kan ligesom... Nu kører vi jo efter lærlingebekendtgørelsen fra 2010, og den siger jo, at hvis en entreprenør er ansat af en lærling, så er de for hele forløbet. En ting er, at man kan gøre anderledes, at vi kan dele om. En lærling kan to, tre entreprenører dele om, eller et helt andet ting. Så det er vigtigt, at vi skal finde andre ting til at finde ud af og komme ud af det der problematik. Godt. Lad os få Gista Isaksen fra Campus Køreslæk med. Gista, det er ikke kun inden for bygger- og anlægsuddannelserne, at der er problemer med praktikpladserne. Hvad er det for nogle udfordringer, som du oplever i din hverdag angående handelseleverne? Altså det vi oplever ned hos os, eller inden for, hvad hedder det, Campus Køreslæk og Nivandermik i den Njærfik, er det, er, at de elever, vi optager til vores TNE-uddannelse, at det er næsten halvdelen af dem, der ikke starter på uddannelsen, fordi de ikke kan finde en praktikplads. Og det er en kæmpe udfordring. Fordi dem vi optager, de kan ikke starte, før de har fundet en praktikplads. Så der er mange, der slet ikke kommer i gang. Og hvad er dit bud på en løsning på det problem? Altså en løsning kunne være, at flere virksomheder går sammen og laver nogle delepraktikaftaler. Jeg ved, der er nogle virksomheder her i Grønland, der gør det, men der kunne så måske være flere virksomheder, der gik med til det, hvor de aftaler, at en lærling skal være hos dem en del af deres læretid, og så i den næste del kan de så være i en anden virksomhed. Det kunne være en praksis, man kunne indføre i flere virksomheder. Godt. Lad mig lige tage den videre til dig, Max Heinemann Larsen. Hvad vil du sige til at have flere forskellige praktikpladser at skulle ud på i løbet af din skoletid, for eksempel? Det er hårdt. Man prøver at finde en praktikplads, men det er svært, for man konkurrerer med andre elever. Man er nødt til at kæmpe sig igennem for at skaffe en praktikplads. Og hvad tænker du om det her forslag fra Gista, om at for eksempel, at man skal skifte undervejs, altså komme ud på flere forskellige virksomheder for at opnå, hvad skal man sige, sin praktiktid? Vil det være en løsning, som du synes om? Det lyder som en god mulighed, for man får oplevet meget mere på forskellige arbejdspladser. Og man går rundt og skaber et netværk. Så det er en meget god mulighed for, hvis det er muligt for virksomheder at samarbejde mellem hinanden, samarbejde med fagforeninger og selvstyret, hvis de samarbejder alt sammen og giver os elever muligheden for at uddanne os, tror jeg, det er en god mulighed i det. Hvad siger du til forslaget fra Gista Brindhus? Vi har selv fremsat forslaget tidligere i den her debat, og det er indlysende i mange situationer, altså delte praktikforløb kan skabe større fleksibilitet. Og ikke mindst interessant i forhold til store anlægs- og byggeprojekter, som måske kun løber i 1, 2, 3 eller 4 år, eller under 4 år, hvor man sagtens kunne forestille sig sådan en delepraktikordning. Så det forslag er vi rigtig positive over for at være med til at bringe til virkelighed. Godt. Marlene Lynge. En af tingene her... Du som repræsentant for en kommune, hvad gør I for at ansætte flere lærlinge? Vi gør selvfølgelig, hvad vi kan for at tage de lærlinge, vi kan tage. Altså inden for bygge- og anlægssektoren, jamen der skriver vi det ind i de kontrakter og aftaler, vi indgår, når der skal bygges projekter, sådan, hvor vi følger den her lov om lærlinge i bygge- og anlægsarbejder. Nu nævner du selv lovgivningen, og der er mulighed for, at I kræver et vist antal lærlinge i forbindelse med, at I handler med entreprenører eller indkøbere og andre. Men kunne I ikke også bygge ovenpå og måske stille endnu højere krav? Helt sikkert. Det kan vi sagtens. Vi behøver ikke vente på, at lovgivningen bliver ændret eller strammet op.
Vi kan som kommune, og det kan alle mulige andre kommuner også, lave sociale klausuler på byggeprojekter for eksempel, hvor man i en udbudsrunde giver en rabat per elev eller per lærling, man tager ind, sådan så der er en større chance for, at man for eksempel vinder projektet. Det er en mulighed. Det er jo kun fantasien, der sætter grænser, men vi kunne sagtens. Vi har rigtig gode erfaringer fra vores IBA-aftale, vi indgik med True North Gems i Rødtersørtjært, Rubinminen, hvor vi lavede nogle sociale klausuler i aftalen, der omhandler sundhed og uddannelse og så videre. Lad os lige med det samme få erhvervs holdninger til de her sociale klausuler. Hvordan ser I på dem, Brian Buus Pedersen? Det er jo kun, jeg vil sige, det er kun naturligt, når der kommer store nye projekter i gang, og der kommer entreprenører udefra til Grønland, at man laver lige konkurrencevilkår, sådan at der også bliver stillet krav om, at der skal være lærlinge, som de mange lokale firmaer jo har. Men jeg synes bare, at vi skal holde fast i, at det offentlige har så stort ansvar også for med sine rigtig, rigtig mange arbejdspladser og ansætte mange flere lærlinge, end man gør i dag. Marlene? Ja. Jeg vil gerne kommentere til det, fordi jeg kan jo se på de ledighedsstatistikker, jeg får. Blandt de ledige uddannede, der er HK'er eller kontoruddannede overrepræsenteret. Så jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt, som vi også snakkede rigtig meget om i den grønlandske version, at der bliver kigget på en langsigtet planlægning. Vi er nødt til at kigge på, hvor er det, vi også i fremtiden kommer til at mangle uddannet arbejdskraft. Vi i kommunen mangler uddannet arbejdskraft inden for socialområdet, og vi kommer til at mangle endnu flere. Og hvis ikke vi laver en langsigtet planlægning på det her område, så kommer vi til at blive ved med at skulle importere uddannet arbejdskraft udefra. Okay, og her taler vi om en planlægning på national plan. Har du nogen kommentarer til det, Knud Christiansen? Er det en planlægning, som I er i gang med? Ja, også det der med, at vi skal sprede byggeriet ud på kysten. Det er utrolig vigtigt, at det ikke kun bestemte steder, der bliver bygget. Det er også, altså, nu har vi lige sagt, at nu mangler vi ligesom omkring 600 stillinger. Det betyder også, vi skal huske på, at inden for dem, der er også en del små håndværkere, altså små firmaer, der er gået ned. Så en ting er, at vi skal huske på, at vi ikke kommer til at belaste entreprenørerne og sprede byggerien. Der får vi også flere praktikpladser, men også et mere balanceret byggeri. Tidligere på ugen, der har du og Nusuga opfordret de offentlige bygherrer til at prioritere virksomheder, der har lærlingen. Er en opfordring nok, når vi ser de her tal for erhvervsskolerne? Bør I ikke kigge på lovgivningen også? Jo, altså opfordring er vigtig i høj grad, men det er også vigtigt at signalere, at netop de problematik skal vi have fokus på. Og resten det er så, at vi skal sprede byggeriet, og at så der også kommer nye ligesom entreprenører, og som også kan tage lærlinge. Så alle de ting, de skal gerne hænge sammen, og netop samarbejde med kommunerne og entreprenørerne, det er jo også utrolig vigtigt, at vi ikke ligesom gør hvert vores, at vi gør det i fællesskab, der er utroligt vigtigt i alt i denne henseende. Kan du prøve at forklare, hvorfor det er vigtigt at sprede byggeriet? Altså, det for ikke at kunne, bare for at sprede, fordi hvis vi tager Rasøytub Kommune bare som et eksempel, i 2014, der manglede der på anlægsdelen 275 millioner. Så alene beløbet viser, at det der med sprede byggeriet, og der er jo 31 bygder derovre. Men kan det også give flere praktikpladser så? Ja. Okay, godt. Brian Buus Pedersen her. Vi hørte her i starten Hans Gabriel Christensen, der søgte efter en praktikplads som tømrer i 2 år. Hvilken opfordring vil du komme med til ham? Hvad skal han gøre for at få en praktikplads? Det vil ikke være seriøst, hvis jeg kommer med en konkret anbefaling her til ham, fordi jeg kender ham ikke. Men jeg vil generelt sige,
at hvis man vil gennemføre et erhvervsuddannelsesforløb, så skal man skal virkelig være dygtig. Det skal man gøre så klart. Og vi skal blive meget bedre til at anerkende og respektere erhvervsuddannelserne. Det har jo været i en lang periode på den måde, at det var fint og flot at komme over og få en gymnasial uddannelse. Og vi har et reelt problem i det grønlandske erhvervsliv hos vores mange bygger- og anlægsfirmaer, fordi vi kan jo se, hvilken vej det går. Vi vil komme til at mangle udlært arbejdskraft inden for de nærmeste år, fuldstændig som man ser det i Danmark. Hvordan man styrker rekrutteringsgrundlaget til erhvervsskolerne, og hvordan man øger gennemførelsesprocenten, at vi ikke er verdensmester i at fortælle de kloge folk, som arbejder i de her skoler. Vi vil bidrage med den viden, vi har. Den viden, vi har, er blandt andet, at vi kan se desværre, at nogle af dem, som kommer til os, at de kommer med for svage sproglige forudsætninger, de kommer med for svage matematiske forudsætninger til reelt at kunne gennemføre i hvert fald nogle lærlingeforløb. Og det er vi meget, meget kede af at se, fordi det er jo unge mennesker, som virkelig vil det her. De vil gerne have en uddannelse, de er motiverede, men de er desværre i nogle tilfælde ikke blevet udrustet godt nok fra folkeskolen igennem erhvervsuddannelsessystemet. Og det er jo selvfølgelig også derfor, vi ser det store frafald, vi nogle gange ser. Men en styrkelse af de personlige og faglige kvalifikationer, det vil i mange tilfælde være med til at bane vejen for, at flere kunne få en praktikplads. Og der skal vi lige have dig på banen, Max Heinmann Larsen. Er det noget, som du kan genkende til de ting, som Brian Buus Pedersen han taler om her? Er det noget, dine studiekammerater godt kunne bruge noget mere af? Jeg synes, at for det første skal praktikpladserne værne om deres elever. De er nødt til at oplære deres elever. De må tage en ansvar for at oplære deres elev. Og dertil vil jeg sige, at også eleven skal tage en ansvar. Han skal ud og være motiveret og ansøge i forskellige virksomheder. Og ikke give op så let. Godt. Med de opfordringer, så skal vi have Gista Isaksen igen. Hvis ikke virksomhederne og det offentlige de kan skabe flere praktikpladser, så kan mere skolepraktik måske være en del af løsningen. Hvad mener du om det? Hvis det skal være en løsning, så synes vi, at altså, vi synes ikke, at det er den optimale løsning, fordi vi mener, at eleverne, lærlingene, de skal også ud og se, hvordan det foregår ud i den virkelige verden. Så som en nødløsning kan det godt lade sig gøre, men det skal ikke være løsningen. Altså, de skal ikke allerhelst ud i de rigtige praktikpladser. Okay, men når man kigger på tallene, for eksempel på bygger- og anlægsskolen og hos jer, hvor det er kun halvdelen af eleverne, som finder en praktikplads, var det så ikke bedre, om I tog nogle flere i skolepraktik, så de rent faktisk fik papir på deres uddannelse, frem for gik ud i arbejdsløshed, eller hvad ved jeg? Altså, som sagt, det kan godt være en løsning, men vi mener så bare ikke, at det er den mest optimale løsning. Brian Buus Pedersen, du markerede. Er det ikke bedre, at de unge trods alt får en uddannelse, når der ikke er praktikpladser nok? Jo, det er lige mine ord. Jeg er sådan set enig med Gista i, at det ikke er en ideel løsning. Men i en overgangssituation, inden vi får det her planlagt bedre for at skabe nogle bedre resultater med den model, der hedder ægte praktik- og lærepladser, elevpladser, så er det netop meget bedre at have dem i gang med noget, end at have dem gående ledige på gaden. Så skolepraktikordningen er en udmærket mellemløsning. Hvad siger du til det, Malene Lynge? Vil I også i kommunen være klar til at tage folk, som ikke har været ude i det virkelige liv først, men er uddannet på skolebænken? Altså, vi synes heller ikke, det er en optimal løsning, men det kan jo være en lappeløsning, som der bliver nævnt her. Jeg synes, det er vigtigere, at man kigger på at få motiveret de unge derhen, hvor der er praktikpladser at få, og derhen, hvor der er jobs at få. For eksempel inden for socialområdet, som jeg nævnte før, ikke? Inden for kommunen, der mangler vi folk. Man kan jo så omvendt sige, at hvis ikke vi har folk nok på socialområdet, så vil vi heller ikke kunne tage elever ind. Men
altså et helt konkret redskab, som man har nu, er et nationalt jobportal. Der kan man jo kigge og se, hvad det er for nogle jobs, der bliver slået op, og så kan man lave en indsats i forhold til det. Men i hvert fald få motiveret de unge derhen, hvor vi mangler, og hvor vi kommer til at mangle dem. Det tror jeg er vigtigt at sætte ind der. Hvad siger du, Knud Christiansen? Mere skolepraktik, så eleverne trods alt får papir på deres uddannelse og oplever at gennemføre noget. Kan det være en løsning? Jo, men jeg er meget enig med de andre, at det er en midlertidig løsning, vi kan bruge. Altså, jeg siger mere gerne, at det skal være de virkelige praktik, der skal til. Og det er så sådan set også vores ypperste opgave, os politikere, at vi skal sikre, at vi spreder byggeriet, således entreprenørerne får deres opgaver, og så kan de få deres lærlinge. Så kan også studerende få deres praktikpladser. Så det er den mere ideelle formel, jeg går efter. Men en ting er, at skolepraktik kan være en lappeløsning, som Malina var også inde på. Det er vel ikke den ideelle løsning. Max Heimann Larsen, du får det sidste ord her i den her runde. Du har fortalt mig, at I var 20 cirka i din klasse, men kun 3 af jer fik en praktikplads. Vil det ikke være foretræk, hvis nogle af de øvrige elever havde haft muligheden for at gennemføre deres uddannelse på en skolepraktik? Helt klart. Jeg er ikke enig i, at det er en midlertidig løsning at skabe skolepraktik. Jeg synes, man skal tilpasse skolepraktik til bestemte uddannelser, så det passer ind i uddannelsen, og ikke alle uddannelser, men bestemte uddannelser, der har mulighed for at have skolepraktik. Tak skal du have. Og så vil jeg sige tak til Knud Christiansen og Marlene Lynge. Dermed slut på denne runde. Nu skal vi se på et andet stort problem for erhvervsskolerne, nemlig det store frafald. Lad os kigge på tallene. Denne grafik viser frafaldet på erhvervsuddannelserne samlet siden 2008. Og vi kan se, at det ligger meget stabilt. Så søjlerne viser, dropper over halvdelen af eleverne ud. Dem, der dropper ud, er elever, der har taget pladsen fra andre ansøgere, som altså ikke kunne begynde på en erhvervsuddannelse. Det betyder flere uden uddannelse, og har man ingen uddannelse her i landet, er der stor sandsynlighed for at havne i arbejdsløshedskøen. Og så skal jeg sige velkommen til Jeppe Carstensen, forstander for Grønlands Maritime Center, og Pavia Nielsen, områdeleder for BR Safik her i Nuuk. Men lad mig begynde hos dig, Max Heinemann Larsen. Hvorfor falder de studerende fra på handelsskolen? Jamen, vi har undersøgt sammen med ledelsen i handelsskolen. Og det er ikke en konkret undersøgelse, men vi har fundet ud af ved at spørge direkte til dem, der falder ud. De allerstørste procent, det ligger på personlige udfordringer. Altså, man er ikke robust nok til at kunne komme igennem de sår eller savn, man har. Så mere selvdisciplin for eleverne og mere sammenhold i skolen, så der er trivsel for eleven, så eleven kan komme igennem uddannelsen. Tak for det. Jeppe Carstensen, på din skole har I arbejdet med at nedbringe frafaldet. Men fortæl først lige, hvordan var situationen, før I besluttede at gøre noget ved problemet? Vi stod i 2013 i en situation, hvor vi havde et frafald på 70%, 68% for helt nøjagtigt. Og det havde vi set igennem en 3-årsperiode. Så noget skulle der ske i forhold til det her. Vi kunne se, at frafaldene skyldes primært, blev angivet som hjemvejsgrunde, personlige problemer og lignende. Og så var der nogen, som simpelthen ikke stod op om morgenen og ikke var i stand til at gennemføre uddannelsen. Og de faldt også fra. Hvad gjorde I så ved problemet? Vi stillede krav. Vi stillede krav fra ledelsens side til medarbejderne, til underviserne, til vores elever, og de fik også lov at stille krav den anden vej. Vi forlanger, at de stopper om morgenen. Det er et arbejde at gå i skole. Du får penge for det. Du skal møde hver morgen. Hvad har I kunnet se? Hvad har det betydet? Har det givet resultater? Det har det.
Det har betydet, at vi i dag står i en situation, så hvor vi har vendt billedet fuldstændig. Hvor vi tidligere havde 30% af gennemført uddannelsen, så har vi nu 70% af gennemført uddannelsen. Godt. Lad mig lige spille den over til dig, Brian Buus Pedersen. Hvad mener du om det, som Jeppe Carstensen har gjort på hans skole? Det virker jo lidt som det, der også en gang imellem får virksomheder til at blive succeser og andre organisationer til at blive succeser. Altså stærk ledelsesmæssig fokus på, hvad skal der til, men ikke blot fokus, også handling. Og det er tilsyneladende lykkedes, og det er jo enestående resultater at høre om. Og måske skulle vi så i stedet for altid at gå og hænge med mulen og kigge på de steder, hvor det ikke lykkes, prøve at lære af de skoler, ikke at gælde folkeskolen, ikke at gælde nogle bestemte erhvervsskoler, hvor det lykkes at få skabt de her flotte resultater. Hvad er det, der gør forskellen? Mm. Men jeg hører sådan i baggrunden af det her stærk ledelse og handlekraft. Pavia Nielsen, på Bira Safik i Nuuk leverer jo mange af eleverne til erhvervsskolerne. Elever, der får mange vedkommende senere dropper ud. Er I gode nok til at klæde eleverne godt på til at klare uddannelsen? Altså, det er sådan, at når vi indkalder til indskolemøder på Bira Safik, de så både de nye lærlinge og så arbejdsgiverne. Og ud fra med den erfaring, vi har fået her de sidste flere år, altså dem, der har været med til introerne der, altså de er dem, der gennemfører deres uddannelse. Og der ved vi også, at de forskellige mester, som ikke møder op til de der intromøder, altså de får ikke vide, hvad der skal til for at gennemføre uddannelsen. Altså vi forbereder dem, når de skal starte med deres uddannelse inden for de forskellige fag. Max Heimann Larsen. Det, som Jeppe Carstensen han fortæller her, hvordan rimer det med din opfattelse af, hvad der kan få flere til at gennemføre en erhvervsuddannelse? Jamen, jeg er helt enig med Jeppe. Der skal være stærk ledelse og gennemgang af hele, fra ledelsen til eleven og fra eleven til ledelsen. Men jeg synes også, der burde være en reel kompetencevurdering for eleven, når de ønsker at begynde en uddannelse. Så man er nødt til at stå ansigt til ansigt med eleven, så eleven kan fortælle, hvorfor vil jeg begynde på uddannelse, og hvordan er jeg positioneret i mit liv nu til at begynde på en uddannelse. Er det også noget af det, som I har arbejdet med? Ja, vi kom i en unik situation, hvor vi lige pludselig havde flere ansøgere, end vi havde pladser til at optage. Og det betød, at vi faktisk kunne gå ud, ligesom Max siger, og snakke med de enkelte og sige, hvad er din motivation for at søge ind? Hvorfor vil du søfartsuddannelse, som trods alt er et relativt firkantet erhverv? Du skal ud og være væk. Og det betød også, at vi bruger det selvfølgelig også som pres mod de elever, der falder fra. Vi siger til dem, kære venner, I har fået en plads på baggrund af, at andre er blevet valgt fra. Derfor skal du blive her og gennemføre en uddannelse. Men vi optager også dem, som klart melder ud. Det her, det vil vi. Pavia Nielsen, er det noget, som man kunne arbejde mere med forud for, at de unge begynder på en erhvervsuddannelse? Altså, er det her nu det rigtige for jer? Jamen, nu vil jeg lige nævne med hensyn til frafald. Altså, nede på Bira Safik med hensyn til vores elever. Lige snart, altså, vi har en ugentlig samtale med eleverne. Lige snart de ikke dukker op til timerne eller fravær, så bliver der indkaldt samtale hver eneste mandag. Og derfra ved vi, at altså, flere gennemfører deres skolegang nede på Bira Safik. Og dertil vil jeg også lige sige, altså hvis alle brancheskolerne brugte den måde, altså hvis der har fravær sidste uge, så bliver det indkaldt til en samtale hver uge. Og dermed kan man måske undgå flere frafald. Okay. Max Heimann Larsen, som formand for Studenterrådet, kan du fortælle lidt mere om, hvad er det, I gør på handelsskolen for at forhindre, at de unge falder væk fra uddannelsen? Jamen, der er behov for bedre fysiske rammer. Skolen, handelsskolen, det er en gammel skole. Det er en gammel værksted, som er ombygget til skole. Og man burde bygge en skole, som skal være én skole, og ikke en gammel værksted. Men i Studenterrådet prøver vi at samle skolen. Vi samler eleverne i sociale arrangementer, debataftener. Og på den måde bliver det bedre sammenhold for eleverne, så de trives bedre i skolen også. Synes jeg også, at forskyndelse af skolen fra eleverne er noget, man burde overveje. Så man tilpasser skolen til en motiveret miljø for eleverne.
Kan du blive mere konkret? Hvad er det, I har gjort på handelsskolen for Jamen, at gøre vi, skolen? Vi har gjort simple ting. Vi har fået alt fra skær. Vi mangler skær, så skaffer vi skær. Vi mangler sofaer, skaffer vi sofaer. Men det er en forhandling mellem ledelsen og studenterrådet og eleverne. Så man er nødt til at presse på og sige, vi vil gerne have det her, og vi har behov for det her. Vi skal have en ramme. Men når eleverne bliver hørt, så er det din opfattelse, at flere bliver på uddannelsen, eller det er en af de ting, der kan være med til det? Når der er bedre sammenhold mellem eleverne, trives de bedre, så kommer alle de her savn og personlige udfordringer nemmere væk. Man er nødt til at skabe den fysiske ramme og hele standarden og processen for elevens uddannelse, før man ser en stigning i formindskelse af frafaldsprocenterne. Jeppe Carstensen, sidste år blev der gennemført en stor undersøgelse om frafaldet på erhvervsskolerne. En af konklusionerne det var, at der ikke foregår nogen struktureret vidensdeling mellem skolerne. Er det noget af det, som I kunne blive bedre til på det her område? Fordi nu har du jo haft succes, men hvordan kender handelsskolen på i Campus KSLEC dine erfaringer? Jeg kender dem faktisk egentlig udmærket, fordi erhvervsskolernes brancheråd eller fællesråd diskuterer det her, når vi mødes. Vi gør det måske knap så struktureret, som vi kunne gøre, men vi har også en anerkendelse af, at der selvfølgelig er forskel på uddannelser. Jeg uddanner til erhverv, hvor holdningen i forhold til det at møde på arbejde ude på skibet er utrolig vigtig. Det er det selvfølgelig også på HK, inden for TNI-uddannelse osv., men jeg kan gøre det på en anden måde, jeg kan stille andre krav. Men selvfølgelig snakker vi sammen om det, det er klart. Undersøgelsen foreslår også, at erhvervsskolerne eller brancheskolerne pålægges at lave en strategi for, hvordan de vil håndtere deres frafald og prøve at nedbringe det. Hvad synes du om det forslag? Bare synes jeg, det er en god idé. Jeg tvivler også på, at der er nogle skoler, der ikke har det. Det bør man have. Jeg ved ikke, om det er en strategi. Man skal bare under ingen omstændighed acceptere frafald. Det må være første udgangspunkt for at overhovedet gøre noget ved det. Til slut i den her runde, Brian Buus Pedersen, en del af frafaldet, det sker jo også, mens at eleverne er ude i praktik på virksomhederne. Hvad er det, dine medlemmer fortæller om det? Jamen, de fortæller jo nogle af de samme ting, at det for mange af de her unge mennesker er et hårdt møde med virkeligheden, og der bliver stillet nogle nye krav, og nogle de giver måske lidt for hurtigt op. Vi har i en anden sammenhæng, gennem vores arbejde i CSR Greenland, prøvet at komme tættere på noget, som griber et spadestik, eller går et spadestik dybere, nemlig spørgsmålet om, hvad det er, eleverne i 8. og 9. klasse tænker om det at gå ud og få en uddannelse bagefter folkeskolen. Og det vi kan se, det er, at der er i hvert fald behov for en forstærket vejledning, erhvervsvejledning til skoleeleverne allerede i folkeskolen. I det hele taget en bedre forberedelse af folkeskoleeleverne til den virkelighed, de vil møde efter folkeskolen. Vi kalder det for skolerne ind i virksomhederne, virksomheder ind i skolerne ved SIV, og det er et projekt, som lige nu kører i forløb i 5 byer, Gravardok, Bamyut, Nuuk, Asiat og Ilulissat. Og vi vil bruge det projekt i CSR Greenland til at komme tættere på, hvordan vi eventuelt ved at tage tidligere fat omkring de her unge mennesker, kan fortælle dem om, hvad det er for en virkelighed, de skal møde, men forhåbentlig også inspirere dem og give dem noget mere begejstring og mere glæde og forventning om at komme ud og få et godt liv efter folkeskolen, en ny ungdomsuddannelse eller et endnu bedre et job og en lærlingplads. Pavia Nielsen, du får lige det sidste ord her. Her har vi tænkt på at genindføre praktikantmøder, men det er meget ressourcekrævende. Og så har vi så også snakket om, at regelmæssig opsøgende vejledning, kontakt til lærepladser og få at fange udfordring. Ingenting går i hovedknud fysisk eller telefonisk. Godt. Tak til gæsterne for denne runde. Nu skal vi høre, hvad politikerne vil gøre for, at flere kan få en erhvervsuddannelse. Inden vi byder politikerne velkommen, skal vi se, hvad det har betydet for Marita Broberg fra Qaqortoq, at hun måtte droppe ud af sin uddannelse, da hun ikke kunne få en praktikplads. Praktikker for
Marita Probea uani niwang nang mikirin niyak fimi ukiyok atasak tunga viyo sumikirin niyak pok. Tamat tok praktikker visakangin nami 2014 nimi irin niyak kaminik unitsitsiwok. Ukkaksak lunga tis praktikker visakasiyo yu set lunga tao apatingot. Tis ayok maam pisaksiyok po nga kisiyan pisaksingira nga. Marita kitarminik ayong naktok siyutika kami sulifigisin nasa ay kilakakput. Tamat tok alla fimmiungong nissak kangari kissaatiga. Mereallungari soq folkiskuuriri ingerla soq evaars praktikkit assingingittullu praktikki kingorna ingerlasartut. Allaviarui takusinnaakku alla fimmiung soqutingilluinnarlu. Ilinniar fimmulle qinnuteqanginnermini sulifimmik qulakkeerinneqqaaru suppoq. Sansinniuteqqavara aam эққарсаатингаа ааллартитсиннан атуар асулииннунитсиннаққи кусуннага практиккерфиссанни нассаа қаарлунгаа таа тасса қулаккеққаарлунгаа практиккерфисса ааллартиққассаллу. At opgive sin uddannelse er ikke kun ulykkeligt for den enkelte, som eksempelvis Marita Broberg. Det er også et problem for samfundet. Her kommer tal fra Grønlands Statistik, som viser, at arbejdsløsheden blandt personer, der kun har en folkeskoleuddannelse, er på 15,5%. Det ser helt anderledes ud for de, der har en erhvervsuddannelse. Her er ledigheden 5,6%. Faktisk udgør de ufaglærte 85% af de arbejdsløse her i landet. Og med de tal, velkommen til politikerne. Og lad mig begynde hos dig, Nivi Olsen, naalakkersuisoq for uddannelse. Hvad vil du gøre for, at Marita Broberg kan få en praktikplads og færdiggøre sin uddannelse? Der er flere forskellige faktorer, som vi har tænkt på at indføre. Der er blandt andet tanke om, eller realisering af, at skolepraktik det skal forbedres. Det er ikke lige så godt som erhvervspraktik, men det er bedre end ingenting. Og så tænker vi at forkorte, som det også er nævnt i den grønlandske udgave selvfølgelig, at forkorte praktikpladsen eller praktiktiden, vi forbedrer praktikpladserne. Godt. Mimi Carlsen, vi har dig med på en Skype-forbindelse. Hvad mener I i Inuit Ataqatigiit, at der skal gøres for at skaffe flere praktikpladser? Ja, vi i Inuit Ataqatigiit mener, at vi må sætte naalakkersuisut og erhvervsbranchen sammen for at finde ud af, at vi så vidt muligt har så mange elever ude i praktik. Vi kan ikke med de forskellige ting, man nu har gjort, er ikke nok. Så vi må arbejde videre, og vi må satse på, at naalakkersuisut og erhvervsstederne, brancherne, finder ud af, hvad man kan gøre. Brancheskolerne har jo deres bestyrelser, som i de daglige også har mulighed for at kunne samarbejde om i de forskellige brancher, der er. Så der har de også mulighed for at finde ud af, hvad er det, vi kan gøre? Hvad er det, der kan gøres bedre? Og hvordan forbedrer vi praktikpladserne? Men hvad kan man sige på det lovgivningsmæssige plan? Har I nogen forslag til forbedringer der i forhold til, hvad kan I gøre som Inatsisartut politikere for, at virksomhederne tager flere lærlinge? Også det offentlige, som vi hører jo, som er den største arbejdsgiver her i landet. Det vi så har gjort gennem tiden, det er, at vi fik lavet den her bygge- og anlægsopgaver, når det bliver tilbudt, at der skal tilbydes lærlingepladser. Og jeg synes også, at den kan strammes sådan, at der er flere, der også skal have praktikpladser. Og samtidig er det så stadigvæk institutionerne, som har bestyrelser, som må arbejde tæt sammen med naalakkersuisut og finde ud af, hvad det er, man gør.
for at finde praktikpladser. Men det, der også, det vi også foreslår, det er, at når vi nu skal til at finde flere praktikpladser, at vi også pålægger erhvervsskolerne om at have en meget mere tæt kontakt og eventuelt en kontrakt med de forskellige arbejdspladser, for at deres studerende kan have en praktikplads. Og det er på det område, vi synes, de skal styrkes. Jens her Kirkegaard fra Siumut. Hvad siger du til de ting, som Mimi Carlsen kommer her med her? Skal der strammes op på lovgivningen i forhold til, skal virksomhederne tvinges til at tage flere lærlinge? Det kan være en del af løsningen. Men også det, som Brian var inde på, med bedre planlægning, når man skal i gang sætte byggerier. Det skal være de store byggerier, men også de små byggerier. Men samtidig ved vi også, at når man lige er kommet ud af folkeskolen, eller skal til at blive færdig med folkeskolen, så er man ung, måske 16 år. Det kan være svært at finde ud af, hvordan finder man en praktikplads, hvem skal man ringe til, især hvis man kommer fra et lille sted. Så udgangspunktet, som også er en del af den uddannelsesstrategi, der blev lavet i forrige valgperiode, det var, at skolepraktik skulle være en del af ordningen, og når du søger ind på en uddannelse, så skal du blive optaget, uanset du ikke har fået en praktikplads endnu. Og du skal have et basisår i brancheskolen, eller måske handelsskolen. Og skolen hjælper dig med at finde en praktikplads, og dem, som ikke finder en, får skolepraktikophold. Så det vigtigste er, at de får en uddannelse. Dem, der søger ind, skal optages, uanset at det ikke har en praktikplads endnu, og så hjælper skolen med det. Så det er det, der, som også er udgangspunktet i den uddannelsesstrategi, der blev lavet. Men risikerer man ikke bare at spilde deres tid i forhold til, at de starter på noget, som de måske alligevel ikke bliver færdige med? Alternativet er meget bedre, det er, at det kommer ud på på gaden og ikke har noget at lave, og måske efter folkeskolen, hvad skal det give sig til? Man søger på en uddannelse, man bliver ikke optaget, fordi man ikke har været dygtig nok til at finde en praktikplads, måske det, den by eller bygd, man bor i, der er ikke så meget gang i byggeriet, så hvad gør man? Det kan være meget svært at stå der, selvom man måske har nogle forældre, der støtter op om en, men brancheskolerne har jo nærmest en daglig kontakt med erhvervslivet, så det vil være meget bedre rustet til i løbet af det første år, hvor man måske har en basisår og finde en praktikplads sammen med skolen. Hvad siger du, Brian Buus? Er det det bedste, man kan tilbyde her? Altså, man skal i hvert fald passe på, at skolerne ikke bliver opbevaringsanstalter. Altså, vi skal sikre os, at de mennesker, som kommer ind på skolerne, har nogle basiskundskaber i orden. Ellers skaber vi falske forventninger om, at det er vejen frem. Det, jeg tror er vigtigt, det er, at der bliver en stærkere dialog mellem folkeskolen og erhvervslivet til at begynde med, som jeg sagde før. Vi kan se, at der i dag er for svag en erhvervsvejledning til folkeskoleeleverne. Det er den ene ting, og det kaster vi også gerne ressourcer ind i. Det har vi gjort, som jeg sagde før, det her visitprojekt. Virksomhederne ind på skolerne og omvendt tættere kontakt. Den anden ting er selvfølgelig også det lange sejtræk. Og nu kigger jeg selvfølgelig over på undervisningsministeren. Altså det, der skal til for at få løftet niveauet i folkeskolen, sådan at de her kære unge mennesker kommer ud med de nødvendige kvalifikationer til at klare et erhvervsuddannelsesforløb. Den tager vi lige bagefter. Vi har hørt Sten Lynge fra Adasut. Hvad mener I, der skal gøres for, at vi får flere praktikpladser til de unge her? Jamen, vi skal have skabt et stabilt erhverv inden for byggeområdet. I stedet for, at man hele tiden bygger boost på bestemte tidsrum, og så er der ikke aktivitet i andre tidspunkter. Det er det, vi skal have afskaffet via planlægning. Men når det er sagt, så er det også vigtigt, at man ikke kun venter på, at det offentlige skal bygge. Vi skal have skaffet bedre rammer for, at private kan bygge deres egen boliger og vedligeholde deres eksisterende boliger ved at lave nogle skattemæssige fordele, sådan så at man animerer folk til at vedligeholde og bygge, i stedet for at man bruger sine midler på luksusvarer som rejser og biler. Derved vil man have et erhvervsliv, der er stabilt. Samtidig så vil jeg gerne lige knytte nogle kommentarer til det her.
problemer omkring sprog, at folk de falder ud. Det er rigtigt, når det kommer ud på praktikpladsen. Men kvaliteten af uddannelsen ligger også hos arbejdsgiverne. Det vil sige, at blot fordi man kommer ud på praktik, så skal man også stadigvæk kunne bibeholde og få undervisning i sprog og matematik. Derfor skal vi også kigge på det område, i stedet for at man siger, jamen i skoleophold, der skal du tilegne dig det her kundskaber, og herude så er det kun det praktiske. Det kan man ikke, fordi med så store problemer inden for sprog og matematiske kundskaber, så er det noget, man skal arbejde på hele tiden under uddannelsesforløbet. Så kvaliteten, den ligger hos uddannelsesnærliggersøster, men sandt også hos arbejdsgiveren. Tak. Anton Frederiksen fra Bartin Alarak. Lad mig lige høre dit bud på, hvordan får vi skabt flere praktikpladser til de unge? Skal vi gøre, som Sten Lynge siger her, skal der gives skattefordel ved at renovere private boliger for at sætte gang i det private erhvervsliv, eller hvad? Vi skal for det første arbejde sammen for at få løst det her kæmpe problem, vi har her i samfundet. Og vi skal blandt andet kigge på de midler, vi bruger til eksempelvis byggeanlæg. De bliver jo ikke større. Og vi ved også, at som vi også hørte der i nu til aften, at herboende entreprenører mangler arbejde. Og det er derfor, man har svært ved at skaffe praktik for eleverne. Praktikpladser for eleverne. Derfor skal vi tænke, hvordan bruger vi de penge, vi afsætter via finansloven, således de giver gavn for de grønlandske samfund og for de første for herboende entreprenører. Vi bruger jo kæmpe eller utrolig mange penge til tjenester uden for Grønland. Derfor skal vi tænke blandt andet på eksempelvis licitationsbestemmelserne. Skal vi fortsætte, som vi nu gør, og lade vores herboende entreprenør sulte, hvis man kan bruge det ord? Nive Olsen, lad mig lige vende tilbage til, hvad Brian Buus Pedersen sagde tidligere. Han fortæller, at de unge sproglige færdigheder simpelthen er for ringe til, at de kan klare sig på en arbejdsplads, særligt inden for dansk og engelsk. Hvad gør du for at udbedre det problem? Lige nu der kommer der snart sådan en vurdering af seminariet. Hvad er det for nogle undervisere, vi har produceret gennem tiden? Og det er meget spændende, og handlingerne bag kommer til at forme, hvad det er for nogle lærer og undervisere, vi kommer til at producere i fremtiden. Men jeg vil også komme ind på, og det er en udfordring, jeg vil også komme ind på, at det vigtigste blandt andet i det her problematik, det er, at her i samfundet, der tænker vi, at politikerne, Anton og Nivi og andre politikere, dem venter vi på, hvad de gør. Og det, jeg tænker her, det er, hvorfor tager vi ikke fat i det der 50-60%, der falder fra? Hvis jeg var virksomhed, og jeg har oplevet, at når jeg tager lærlinge, 10 lærlinger, og 60% af dem falder fra, det vil sige 6 af dem, så er det ikke attraktivt at skulle næste år at skulle tage flere, hvis man ved, hvordan niveauet er, og hvordan disciplinen er nøgleord her. Disciplinen skal højnes her i samfundet. Men lad mig så tage fat i forslaget fra rapporten, som I fik lavet sidste år omkring frafaldet på erhvervsuddannelserne. Den anbefalede jo klart, at I pålægger skolerne at lave en frafaldsstrategi og en vidensdeling på det her område for at mindske frafaldet. Mm. Er det noget, som du har på tegnebrættet og vil gøre? Helt klart. Og vi har set beviser fra Jeppe fra Maritime Uddannelsen, hvor vigtigt det er at stille krav. Jeg synes ikke, det er svært. Især når man som politiker ser, at det kan lade sig gøre ved at stille krav. Jeppe sagde her for ikke ret lang tid siden, at det er nøgleord, det er at stille krav til begge veje. Og det er det, vi kan gøre, og det er det, jeg synes, at når vi snakker om det, så siger vi, at det er et stort problem, og det er uoverkommeligt.
Men jeg tænker i hvert fald, at hvor svært kan det være at stille krav til sine egne børn? Og hvor svært kan det være at stille krav til sine medarbejdere? Det blev de sidste uger i aften. Mange tak til gæsterne. Rulabba er slut for denne omgang. Vi er tilbage torsdag den 14. april på gensyn.